men jeg hedder Rikke Engelbrecht, og jeg kommer fra Heimdal Privathospital. Heimdal laver jo psykiatri for børn, unge og voksne. Man kan sige, at det er jo en meget fagprofessionel verden, som beskæftiger behandlere, speciallæger og psykologer og sygeplejersker. Og vi arbejder måske lidt gammeldags med jo at se patienter og være i fysisk kontakt med de fleste. Og da det her blev en mulighed, så tænkte jeg, at det er rigtig interessant og også fuldstændig nødvendigt, tror jeg, at inddrage tech og den verden ind i vores verden, fordi at jeg er sikker på, at tech-verden kan bidrage med noget ind i behandlerverdenen, som gør det nemmere at være patient, og også nemmere at være behandler faktisk. Og vi står jo i en mental sundhedskrise, og det betyder, at vi har mangel på ressourcer, og det kommer vi til at have langt ud i fremtiden. Det har vi i hele verden, og det har vi også rigtig meget i Danmark. Og på den måde bliver vi også nødt til at bevæge os ind i den verden, hvor vi bruger nogle digitale værktøjer til at hjælpe os med det arbejde, vi normalt laver, kan man sige, med meget hands-on. Det var et projekt, der omhandlede ideen om at have et digitalt værktøj, der understøtter samarbejdet mellem patient og behandler. For at gøre det nemmere at være patient, først og fremmest for at gøre det mere effektivt at være i behandling, og også for at understøtte, at vi bruger de faglige ressourcer på den rigtige måde, og hele tiden med fokus på, hvad er værdifuldt for patienterne. Og jeg har en masse erfaringer for det her med, hvad er det for noget, vi ikke lykkes med i den almindelige praksis, som jeg tænker faktisk, at vi kunne bruge nogle digitale værktøjer til at understøtte. Det at være en del af X-Tech har betydet for mig, at min del som Project Proposer i virkeligheden var vigtigst i forhold til at beskrive nogle tanker om, hvad det var for et projekt, jeg godt kunne tænke mig, at de studerende skulle arbejde videre med. Så har jeg lært, at det har været super vigtigt at inddrage nogle af mine kollegaer i det her, altså som min virksomhed, fordi jeg sidder jo øverst i min virksomhed. Så det der med, at nogle af de medarbejdere, der faktisk sidder med patienterne og har hands-on, at få dem i kontakt med de studerende og fordele viden på imellem dem, eller hvad man kan sige. Og så er jeg dybt imponeret over, hvad de selv har kunne bruge det til at komme videre og indsamle deres egen information og undersøge markedet og brede projektet ud til mere, end det egentlig var til en start. Så jeg har også lært noget omkring det der med, hvordan kan det her bruges ind i min branche i virkeligheden. Altså helt klart opmærksomheden på, hvor værdifuldt det er at inddrage andre brancher ind i det arbejde, vi laver. Altså kæmpe øjenåbner. Altså, jeg havde dog tænkt det jo, men jeg er blevet bekræftet i, at jeg ikke bare synes, at det er værdifuldt, men også nødvendigt, tror jeg. Jeg tror, det er den måde, vi skal i fællesskab løse den mentale sundhedskrise på, faktisk. Jeg tror, vi er ikke helt afklaret med det endnu. Det har været meget tydeligt, at de studerende har været optaget af deres eksamen, så hele det der med, hvordan skal vi egentlig samarbejde fremadrettet, det har vi ikke fået på plads og heller ikke drøftet færdigt. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at vi ligesom har et samarbejde, hvor de egentlig får lov til jo at udvikle deres produkt og også sælge det, også på en større skala end bare til os. Men at vi rigtig gerne vil være med til at lave den videre udvikling og validering sådan ude i praksis, hvor man bruger det på nogle reelle patienter, og så også får adgang til produktet som altså de første. Det har været en super øjenåbner for mig igen, det her med at møde mennesker på tværs af brancher og finde ud af, hvad er egentlig det fælles, når man skal være en bestyrelse, eller når man skal lære nogle af de her værktøjer eller skills, som der ligger i uddannelsen.
betyder også, at det netværk, jeg har fået, er super brugbart i forhold til, når man sådan starter op og møder alle de her mennesker og tænker, at de laver noget fuldstændig andet end mig, og har vi overhovedet nogle fælles referenceflader, og finde ud af det der med, det har vi faktisk. Og tænk, det kunne man egentlig også bruge ind i min branche, eller det gør, at jeg forstår min branche på en anden måde, end jeg ellers gjorde. Altså, så det er sådan en øjenåbner i forhold til at kaste sit blik på andre dele af virksomhedslandskabet. Jeg tror, at den bedste oplevelse, jeg tager med fra Board Education, er, at det har været muligt at forstå og bruge nogle værktøjer til at hjælpe en virksomhed, som er fuldstændig uden for mit faglige felt. Jeg tror, noget af det, jeg har lært og allerede er i gang med at implementere, det er nogle af de opmærksomhedspunkter, jeg har fået i at lave det her projekt sammen med X-Tech på, hvor skal vi være mere klare i, hvordan vi får hjulpet patienterne imellem behandlinger, for eksempel. Og i det hele taget at få taget fat i at bruge de digitale værktøjer meget mere aktivt ind i vores praksis. Jeg vil helt klart anbefale SMV Vækst, som er meget svært at sige, til andre, fordi at jeg synes, at i virkeligheden er det en nødvendighed for vores virksomheder at kigge på mere på tværs af brancher, og i virkeligheden også jo at inddrage den nye generation og talenterne i den nye generation i at få gjort det bedre, som vi gør i forvejen.